Nej. Det hvad der er sket nu, Knud. Den er kaput. Det kan være, Knud. Nu bliver vi nødt til at tage den aller sidste ballon i hele cirkus. Den hænger herovre. Og den her gang, husk at have luft i ballonen. Den her gang, Knud, så binder jeg en knude på ballonen. Så jeg vil gerne bede dig om at holde fast i ballonen. Pas godt på den. Godt. Så tager jeg nemlig det næste rekvisit. Det er det her tørklæde her. Jeg tager tørklædet her. Putter det ind i min... Ja, sid ned. Så kan jeg ikke se. Jeg tager tørklædet her. Placerer det oven i min hånd. Får tørklædet til at forsvinde ned i hånden. Sådan her. Så tager jeg tryllestaven. Så siger jeg hokus pokus filiokus. Og så forsvinder tørklædet fra hånden direkte ind i ballonen. Nej! Jo. Der er da ikke noget tørklæde herinde. Tror I ikke, der er tørklæde inde i ballonen? Nej! Kan I ikke se det? 1, 2, 3. Prøv lige vent. Nej, prøv lige vent. Knud. Ja. Du skal se her. Du lige kommer med her og stiller dig derovre. Ja. Stiller der. Yes. Så går jeg nemlig herovre. Jeg sagde til dig, Knud, du skal stå herovre. Okay. Der. Og så gik jeg nemlig herovre. Derovre. Sådan. Og så holder ballonen, så alle børnene kan se ballonen. Kan I se tørklædet inde i ballonen? Eller så kan jeg en lille trick, så det er nemmere at se tørklædet. Stop, Knud. Er du bange? Nej, jeg skal bare tisse. Du skal bestå dig der, Knud. Knud, du holder ballonen højt op i luften. Så tæller vi alle sammen til 3, og så skyder jeg Knuds ballon. Godt. 1, 2, 3. 4! Direktør, kysserne piger! Nej, det gør jeg ikke. Godt. Vi tæller kun til 3, og så skyder jeg Knuds ballon. 1, 2, 3. 4! Direktøren har en farlig tiger! Jeg har ikke nogen farlig tiger, Knud. Vi tæller til 3, og så skyder jeg Knuds ballon. 1, 2, 3. 4! Direktøren skal gøre, hvad Knud siger! Direktøren skal overhovedet ikke gøre, hvad Knud siger. Knud skal gøre, hvad direktøren siger. Hold ballonen stille, så jeg kan skyde den. Okay. 1,